Det er altså ikke nemt at filme de her. Det ved jeg ikke, om I kan se. Det er faktisk umuligt. Jeg tror, jeg er nødt til at prøve at drille, og så lige sætte kameraet herover, og jeg håber, de ikke ser det. Sådan, at jeg kan få lov at filme. Må vi se en gang. Nej, nu sker... Nej. Prøv at komme med mig herover. Nej, ikke kamera. Hallo. Ikke slik på kameraet. Kom, lille kloge. Det er jo selvfølgelig lyserblå, hvis der er nogen, der var i tvivl. Kom ind til mor i stedet for. Så. Nu skal I kigge ind i kameraet. Ikke også? Må vi med på filmen? Så er vi med på filmen. Ja. Jeg håber, jeg kan gå rundt, indtil at de keder sig så meget, at de begynder at lege med noget andet end mig. Altså, inden jeg kom herud, så løb de jo rundt og legede i hele området. Men når jeg kommer herud, så synes de, det er sjovt at sidde på mine fødder, åbenbart. Men jeg ved godt, jeg er en af de sødeste i hele verden. Det er nok derfor. Jeg kan godt se, jeg kan jo høre de andre hvalpe derovre, det grænser til dyreplageri, ikke også? At vi er herovre, de ikke må være med. Det er derinde, i det blå hus, at de går ind og sover. Der er varme på, og det er dejligt varmt. Og det var Sille, der gik ind der nu. Og det er ikke sådan, du skulle hedde? Nej, det var Silke. Undskyld, Silke, ikke Sille. Så. Her Ali. Det er jo lige vagthunden Ali derhen, der lige siger lidt. Og Candy går over i baggrunden. Det er de to røde drenge. Den grønne og den sorte. Nu kan det sådan set være ligegyldigt, hvem der er hvem. Vi kan jo ikke se forskel, vel? Jeg får lidt tættere på. Og det er lys og blå. Og det er gul. Der har vi gul. Ja, det er jo dig, der hedder gul. Det var det nemlig. Det var gul. Og her har vi lyserød. Det kan man ikke så godt se. Den ligner sådan nærmest en beskidt farve, men det er altså lyserød. Og det var dig, der var lyserød. Kan du lige sætte dig ned, så vi kan se dig, og du kan give på det. Du er godt nok dygtig. Og du er næsten rulle. Og du kan dække. Det var flot. Og hun har en beskidt plet lige i panden. Det vil vi kende hende på lige i dag. Og det er den lille af Alice. Og det er den med det sorte halsbånd. Nej, ikke Alice, Candice. Undskyld, nu skal jeg være forvirret. Er du også fræk? Jamen, jeg kan godt se det. Du er også fræk, er du. Ja, og jeg kan desværre ikke sige dit navn, for jeg kan ikke huske det. Nej, det er ikke.
Slås de. Det var lige grøn og sort, der leger slås. Og gul, hun blander sig. Og her har vi Lilla. Og her har vi Lilla. Ali er lidt sur i dag, fordi der er nogen, der kører rundt ude på vores mark herude. Og det må de ikke vel, Ali. Og der har vi den lille brune tæve. Og den grå, han sidder ved siden af. Og der havde vi den røde tæve. Og hende kan vi jo kende med pletten i panden. Det var lyserød. Lyserblå. Men nu er der nogen, gør vi ikke. Hvad med orange? Hvor er du henne? Vi kigger lige. Nej. Vi kigger lige, hvor hun er gået hen. Må vi kigge ind? Sover hun? Nej. Hvor er hun henne? Ej, jeg tror, hun sidder derovre. Nu vil jeg jo gerne sige den der kysselyd for at få hende til at komme herover. Men så bliver de brune derovre ved siden af bare rigtig misundelige. Skal vi prøve alligevel? Kommer du ikke? Kommer du ikke da? Kommer du? Ja, det var godt. Kom så da. Kom så, orange. Det var godt. Kommer du? Jo, det er det underligt? Jeg sidder og holder min hånd frem på kameraet, og det er så lidt farligt. Hvad siger du? Blå. Det var blå, har mange de også før. Det var blå. Det var blå. Der møffer sig ind mellem de andre der. Det var blå. Kommer du ikke herhen? Det er orange. Det var orange. Det var godt. Og sort. Det er en fjolle. Det er en fjolle. Er du en fjolle? Nej, det var frækt. Du må ikke tage min snor. Jeg har sådan en lille snor på kameraet her. Det må man ikke tage. Den lyd, I kan høre her, som de der ynkelige valpe sidder og siger. Sådan kan det godt lyde, når man går fra sin hund i starten. Fordi den siger, det gider jeg bare ikke det her. Jeg gider ikke så sidde her selv. Det er også rigtig træls. Men de skal lære, at de kan ikke være med hele tiden. Prøv lige at høre dernede. Det er forbudt. Det er forbudt at bide moren. Ikke også? Nej, Rød, du kunne ikke finde på at bide kameraet. Det kunne du ikke. Nu er du også beskidt op i hovedet. Prøv at se dig selv. Du er beskidt deroppe i hovedet. Ja. Så, bøller. Nu opgav de lidt.
Det vil sige, at hvis man ignorerer dem 10 minutter, så holder de op. Jeg tror ikke, de starter lige om lidt igen. Hvis I synes, at skærmen er lidt fedt lige nu, så kan I jo kigge hen mod lyseblå, for det var ham, der gjorde det. Det var lyseblå, der var på kys på det. Okay. Det er ikke alle, der er med her. Der var godt nok en, der lige blev sur der. Ja, det kan jeg da godt forstå. Og se, der sidder en lille brunlig der i solen der. Hej, cutie. Hej, cutie. Er det mig, siger hun. Og grå. Stiger kameraet på dig? Gør det. Skal du finde dig i? Orange. Hvad laver den, kameraet? Var orange. Stiger den på dig? Lyserød. Og gul, der klør sig. Og lilla, der leger med bolden. Ej, for pokker, der er din godt nak. Ja, godt drej. Det var lige grønt og lige drillet lidt. Det kunne du ikke finde på, vel grøn? Nej, du kunne ikke finde på at drille. Jeg synes altså, der er en af ham, der er lidt fræk. Er det dig, Lilla? Du bider ikke i min jakke, vel? Nej, det kan du ikke finde på. Vel?